Yo, what up boys and girls, og velkommen til den her YouTube-video, hvor vi endelig har Fortnite-turneringerne tilbage igen på scenen. Og i dag, der skal jeg lige simpelthen se første gang, at mig og min nye duo Shux, vi spillede duo Cash Cup'en sammen. Jeg kan også sige, at der lige er et par enkelte dage nu til at I kan nå at komme tilbage på min sidste YouTube-video og deltage i den giveaway på det keyboard, jeg giver væk der. Hvis du ikke har fået gjort de ting, man skulle derinde, så få det lige gjort nu. Og nu, boys, nyd videoerne. Okay. Jeg tror, der er to, der lander. Ja, jeg tror, jeg er bedst her. Det er også. Ja. Oh shit. En død, en død, en død. Han havde en gun, ham død. Ja. Den anden, han er på vej opad i tårnet. Han har også en gun nu, Jeg tror, han har pistol eller en. Jeg får lige en finish. Han er combat. Han er oppe ned. Ja. 64 ud. 20 ud. Nice. Yes, der var også nogen, der landede på vores. Står på toppen af taget nu. Her, 3, 2, 1. 29, 30, 60. 30 ved. Prøv bare at blive ved med spray, det er ikke sikkert. 30 igen. Ja, du kan tage finish ud. Han er glider bag os. 30, 60. 90. 66 ud. Slå den. Nej. Han gik op. Bagget. Bagget. 57 ved. Nice. Jeg over ham. Død. Nice. Fyldt. Ja, han sidder her. På den her metalbomb her. Ja. 180. Ja, du. Nej, ikke der. Nice. 15 ved. Okay, kram. 32. Fint, jeg kører ned til den. Der er ikke nogen mats, så bare spiller ham, hvis der er. Står lige her. 47. Spiller bare. Død. Den anden er inde i bygningen. Der er en lige her. Jeg kommer til nok at prøve at se, om jeg kan dunk ham i hovedet her. Hvid. Død. Nice. Det er ham igen. Jamen altså, vi farmer ham der. Hvad er det her? Teaming eller sådan eller? Jeg ved, han har bare taget den derude fra, så han bare gået ind insta. Vi bliver glidet på. Okay, der er plads. Der er plads i metal her. Han glider sgu bare forbi. Ja, lige ud. Han har glidet vildt på. Ja, fedt. Det er 60. Kom 20. OPS 200. Flyver ud på den her side. Ja, han er givet 50. Der er andre herovre til venstre. 50. Ja. 5 fra hvid, 6 død. Nice, crazy. Hvad? Okay, der var også folk over på Dangeon. Ja, jeg tror virkelig folk lige derovre. 34. Der ham. Lige over, der. 90. Herovre, cracket. Okay, jeg er på min her, jeg har givet 76. Ja. Jeg er med dig. Okay. 22. Jeg er på væk her. Nede bag ham. Ja. Jeg kan ikke få fucking juicen af. Nice. 108. Crazy. Død. Nice, vildt. Nu skal alle have hans tids. Lad os bare gå ind. Grief der. Han flash hernede. Er loot for. Jo, han kommer, hernede nu. 14. Ser du ham? Ja, han slicer. Han prøver katana herovre. Det er 50. 28 crack. Død. Nice, crazy. Sidder en duo i det hus her, mate. Hvor gemmer sig? Det splicer væk. Ja, dem skal vi bare have. Lige nede under mig, pølse riflen her er lidt sur på mig. Det skal vi nok lige fokusere lidt her. Ja. Jeg kan splash der to gange, når der. Kommer nok på væk her. De splicer på. Ja, bare vær klar på boxen her. Jeg ser dig. Full piece. Oh, han. Ja, okay. Den har han godt nok klart nu. Nej, okay. Det er bare en... Ja, de har 14 kills, ender det mest. Og så er det mythic pumps. Hvad? Han kiste der, eller våben der. Ej, ja. Suppress. Røde skin ramte 20. Mantlet op. 19. 60 hvid. I dipper. Ja, han lander ude midt i ingenting. 18 hvid igen, bare det. Her, du kan patbombe. Patbombe på et gratis kill, så. Det er fint, han er ikke liv, 20 liv. Han døde. Nice. Hvor var hans teammate henne? Nede mod det ved jeg ikke, han landte sådan rundt om bjerget nede på vandet. Jeg tror ikke, vi har set ham. 30, 40. 1, 34 hvid, eller 70 hvid. Nice, spørger. Der spring gaskanden. Gaskanden, han dør nu. Så. Oh.
Han skulle reboot. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at ramme ham ud her. Det kan jeg. 22. 50 død. Nice, perfekt. Han er hele vejen. No, han er bare efterladt ham. Han er hele vejen herover nu. 3, 2, 1, ja. Dobbelt pulse rifle. De kommer op på toppen af nu. Du er klar til at kigge på dem her, så vi kan skyde ud. Jeg fik et gæld der. Nu står den ham der, jeg ramte. Her, han lander lige ned i vores boks her. 60, 70. Nej, ja, men okay. Åh, ja, okay. Det er lidt. Jeg hopper ind. Okay. That was a little unexpected. Pinger bare. Ja, kan du pinge venstre side for mig her? Helt venstre eller op på bakken, ja, eller hvad? Sådan... Ja. Ja, der er pink. Det er lidt kortere. Ja. Yes. Der er også en lille bakke her. Det er næsten igen. Ja. Det er en lidt. Nice. Han har slet på. Ja. Det er godt. Han bare vinder liv. Top 9. Du er inde her. Ja. Jeg marker ind til næste. Ej, der er en solo lige nu. Gå tilbage. Jeg marker venstre side. Fuck det der. En, to bokse mere. Så er det 100%. Ind i mega. Er det ikke? Det er ikke så meget i boksen bag der. Okay. Altså den. Hvad er det? Okay. Det er rigtig godt stået der. 300 breakers. Det er jo ikke helt den der, bare det. Sådan. Det er ikke okay. Særligt det her. Pinger. Nice. Det er closing. Under break. 500 wood. Top 2. Hakker igennem lige under dig. Ja. 137. Nice rule. Nice. Han død. 400 match. Jeg skal lige lukke. Unlucky. Alias solo. Det er fint. Godt game, godt game. Hvis jeg får mantlet op der, jeg pumper ham der 200 i ryggen, mate, og han var solo, så dør han, så får jeg max liv og kan løbe ind med slappen, og jeg har masser af mass. Jeg har bedst op for ham. Ja. Hvis du har en AR, så skyder jeg efter Fredoxy i stedet. Der er en AR. Det er efter. Det er dig. Det er en Havoc. Det er fint. Fuck. 19. 29. 80 hvid på gul skin. 100. Er på 1. Men altså, ja, 19, 29, fucking lortespil. Så er det ikke bare den boks herude? Ja. Her ser jeg ret godt ud. Ja. De ville have kørt på os nu, hvis de ville gøre det. Bare kom her. Ja, men. Jeg åbner bare ud til venstre her. Åbner bare så. Det er også. Ja, kom. Nej, jeg er klar. Kom her nu. Jeg bruger den sidste bare direkte opad. Ja. Her ud til venstre. Midt metal. Nej, no. Jeg er på samme boks. Okay, vi er good her. Vi er perfekt her. Bare chill her. Kom ind frem. Sæt. Chill, kom op. Kom op. Ja. Han droppede sit metal derinde. Jeg ved ikke, om du kunne få det på nogen måde. Vi er inde her, dog.
prøv at se, om vi kan blive ved med at presse dem væk her. Ah, han har fået det, han har fået det. Bare kom op, bare kom op, bare kom op. Bare chill. Ja. Ikke så for meget damage, vi har kun 4 splashes til heal off. Jeg spiller faktisk seriøst. Jeg har 6. Okay, perfekt, perfekt, perfekt. Hold tilbage. Jeg åbner, åbner kunden her, kom. Går venstre om det hele, og så går jeg foran. Ja. Hold landen her. Hej, det er kæmpe. Jeg hedder det. Det er det. Jeg kan bare bruge en katana mere her. Ja, jeg har masser af plads. Hvor fanden er du henne? Du er deroppe. Jeg ved ikke, jeg kommer op under dig. Ja, nice. Bare chill her. Okay. Jeg åbner stort nu her, så katana vil bange en gang. Jeg faldt meget på den katana der. Jeg tror ikke, du skal hele vejen hernå. Jeg har også sprintbokken. Det var ret annoying. Her er ikke det bedste. Jeg vil gerne op til dig. Er du bedre eller mig? Ja. Kan du spille langt? Kan du finde vej i front? Bare du finder din anden vej i front, så chiller du. Ja. Jeg lander på det her. Jeg holder bare væk lige nu. Jeg er kun wood dog. Ja, same. Jeg er front dog. Cracket ind her. Okay, hvis du kan komme front, så er det fint. Jeg finder dig front, okay? Ja, jeg er død. Okay. Lige fra hver side. Solo hit noget low. Det er dig. Top 16. 15. Det er ikke selv lidt det der. 300 wood. Næsten... 4 dudes eller sådan. Og 2 splashes. 110. Nice. Splash. Jeg tror bare, du skal ind her, skal det? En... Gå herover. Please. Nej, hent det. Top 11. Fuck, det er meget pisse. Det er meget bad, det der. Man lukker lige falder ned. Det var svært at finde det. Jeg var ramt ind i luften, da vi kan tage ned frem for den boks der, så faldt jeg bare hele vejen ned og lukker den. Det var virkelig shit. Det, vi kan se den rand over. Den er lige blevet bygget. Så jeg prøver bare at se, om vi kan tåne på den. Måske begge, hvis de rykker en katana frem eller et eller andet. Det gør de ikke. Eller han var solo. Han kan tage ned der. Okay. Kom den her side her. Bare være klar til at hoppe ud her. Nej, den er herovre. Ja, han kan tage ned der. Kom. Ja, vi venter. Vi chiller. Vi vil gerne helt front. Ja. Det er ret easy for os, det her. For det bliver lidt stupid. Jeg har poppet lige en splash, inden jeg flyver i hvert fald. Der må du godt komme op ad imod blå. Jeg gik helt op. Vi er kinda high lige, men jeg kan ikke lide at spille high. Ja, prøv dig. Ja, sidder bare her. Bare chill. Vi har så mange mats med, vi behøver ikke rigtig åbne hernede. Kun hvis det er sådan, at folk, der er nemme. Vi kan spørge ham her. Klar, 3, 2, 1. Han skal katana igen. Okay, kom. Vi skal også katana. Jeg bruger lige en gang op. Same. Dårlig timing eller andet. Jeg ser dig. Jeg er i en boks. Ja, nice. Venter bare her. Katana på front igen. Her. Kom her. Tag den her. Hans marker kommer. Oh, NT. Ja, okay. Kom. Jeg er klar med katanen her igen, nu? Ja. Bare en gang er fint. Så bare gå lidt ned og low-agtig. Ja. Jeg bokser med en. Hey, du kom ud bag dig, kom ud bag dig. Skyd igen. Jeg er ude. Ja, jeg ser. Bare kom ind nu her. Nice. Den er pulvestum. Kom, her. Katana. Jeg er 2 op. Ja. Jeg dykker her. Det her burde være fint. Jeg stiger hårdere, når det er, du lander. Lige over der. Jeg er på dig. Jeg kan give mig hård. Ja, bare tal. Okay. Vi kan tage den her igen her. Så er det nok tid til, at vi klapper det efter. Napper den nok bare 2 gange opad. Falder jeg bare. Ja, jeg er en. Jeg skal bruge en sløb, når du lander. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Der. Lidt længere fremme end dig. Tag så sløb frem. Giv mig en sløb, nice. Du kan tabe lidt nu, hvis der. Jeg har kun wood. Okay. Kom. Det er fint. Jeg har hårdt her. Kom over i det med tal over. Ja. Skudt halvvæggen, eller noget. Jeg trykker sgu pizzamanden frem nu. Ja, gør det. Bare kast den low-key, når der er 20 sekunder tilbage, okay? Så vi ved, hvor den er henne. Om bag os. Ikke, ja. ikke vores brickwake der. Hvor meget wood har du? 300. Okay. Er du good? Ja, det er godt. Okay. Det tager jeg sådan, ja. Bare chill. Kig op på vores cones hele tiden. Det her er det sidste af min match. Du skal tabe nu.
Vi kan også bare spille den herfra. Ja, jeg kan ikke lukke bagfra. Okay, det er fint. Bare spil splashes her. Bare chill. Chill, hvis du ikke flere mats. Jeg smider pizzaen. Ja, ja. Bare kom tilbage. Bare kom tilbage. Bare kom tilbage. Bare kom tilbage. Nej, det er det samme. Bare tage stille og roligt. Jeg snakker splash først. Og skal klare med pumpen, okay? Ja. Jeg splasher først. Jeg splasher min først. Ha, pause. Åben, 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 åben. Okay, jeg splasher. Jeg har stadigvæk 6 splashes. Chill. Ja, jeg har 3. Ja. Vi har også en pizza. 4 splashes, 4 splashes, sagde jeg. Ja, du skal nok begynde at tage af pizzaen, hvis du kan. Ja, det er, ja, pumpen, det er ikke. Pas. Husk dit liv, husk dit liv. Nice. Enemy. Racing. VP, sure. Godt gammeldags, okay, ikke kan du vinde der. Altså. Jeg er svær over den meta her, den er fandme. Men ja, det er bare perfekt spillet i game, det der. Okay. Har du dom? Okay, nice. Så pop flere splashes. Pop flere splashes, så. Så er der en enkelt splash tilbage. Kom op i den box. Kom op i den box her, om du kan. Ja, jeg kan bare, Kør bare her. Er du klar? Ja, jeg er med dig. Jeg er ikke travlt. Jeg lige sørger for, at du har reloadet alle ting og sådan noget. Ja. Vi vil gerne gøre det til sidst, så vi kan komme hele vejen front. Vi vil gerne over alle vælsene, okay? Kom nu. Okay. Hold bare opad på den sidste. Den er her. Vi er inde her. Lad os se, åbner her. Kig her. 20. Bam. 38. Han går opad. Ja, chill, chill. Vi er inde, vi er inde. Jeg er klar på zonen nu, med katan. Jeg reloader med den her. Ja. Ja, jeg er klar. Jeg har 2 tokens. Her, kom. Jeg bruger 2. Den er oven på det her. Metal er mit. Nice. Åben her, åben her. Her, klar. 3, 2, 1. Katan er bare. Fint, bare vent her. Vi skal afsted igen. Oh. Helt godt. Tak. God flash. Jeg kommer ikke rigtig så langt. Jeg er front igen nu. Nice. Jeg chiller. Jeg er med dig, ja. Nice, du er perfekt. Jeg bliver slået ned. Okay, du kan komme op. Ikke. Kom ind. Her. Prøv to flasker. Ja. Chill. Spiller igen. Vi går ud til venstre her. Har jeg sat nogle tal? Ja. Vi har så mange matcher, egentlig. Vi har så mange matcher. Jeg har ikke engang fyldt rum. Bare lige op på den anden. Spiller bare sengen her, ja. Ja. Der er en lige på vores lager tilbage. Her under her. Kom væk. Kom tilbage. Kom tilbage. Kom tilbage. Det er en tid. Okay. Jeg tager den igen. Okay. Den anden er bare straight up. Jeg ser dig. Du er good her. Jeg har vundet. Jeg ser dig. Jeg er på dig. Jeg kan poppe flash på dig. Okay. Så den her vej ud. Okay. Hvor mange mats har du nu? 200 metal. Okay. 400 wood. Kom med front her, kom med front. Skal den her. Kom på mig, på mig her. Min, åbner. Min kone. Jeg går der. 100. Selv. 100. Oh. Kom tilbage, Spil splash og juice. Spil splash og juice her. Du kan altid finde det, Han er på det nu, han spiller det nu. Hvordan kommer han ikke ind i en kone? Ja, så. Top 12. Jeg har for mange på low ground. Ja. Lad vent, kan man sådan blokke den, hvis man bygger over ham? Ja, ja. Jamen. Jeg har måske et play her, så. Okay, så er du verdens bedste, jeg ser ham. Kom, gør det. Katana. Okay, spæs. Ah, men jeg har også de større. Fint. Flash også, her. Lad os stille roligt. Hop din mini. Kom. Du har ikke mini, så hvad? Ja, ja. Kom. Okay, i front skal vi lige bombe min mine. Det er ikke lige det bedste, det her. Jeg har won. Okay, jeg holder. Pop de minis. Jeg er inde her. Stå. Jeg holder. Kom ind. Nice. Okay. Jeg har ikke flere splashes eller noget. Pop dem. Okay, jeg har heller ikke noget. Okay. Jeg har heller ikke nogen pizza. Jeg er klar herude til venstre. Skal vi væk fra den her, så skal vi køre play på nogen, når der vi lander. Ja. Ja. Bare gå hele vejen lov her. Oh my god. På din venstre. Ser du. Har box. Min kone. Han er væk. Kom med front i stedet for. Her. Er du på mig her? Jeg er med dig. Ja, den holder han bare, ja, lige 2-1. Her. Min. Han er ude. Fint. Bare kom længere frem. Her. Ikke vores mentalvægt der.
Sorry, hvis jeg blokker dig. Ja, han er her igen. Hvor? Min? Bærs og... Spark. Altså, den gun der er det dummeste nogensinde. Altså, stå. Må se, hvordan de går på manden her, der står. Åh, ja, okay. Han regner bare lige Stark gun og Titana. Og er så langt bagud der. Det skal man ikke tænke på. Ikke sikker. Yeah. Det er sådan lidt svært at sige, fordi det er første gang, der er en kop. Hvorfor er det? Woodway kan ned. Kom, kom. Sjul, sjul, sjul. Nord. Jeg åbner her. Vent, lige ud. Bare kom. Ja, bare åbne her. Kom. Ja. Klar. Over. Cracket. 40. Du har da cracket til 40. Ja, bare blive ved med. Bare blive ved med. Jeg giver ham 120. Bare blive ved med. Giv en due derinde. Giv en due derinde. Jeg kunne godt tilbage i boksen. Bare blive ved med at spæge for højre side af. Prøv at løbe. Okay, fint. Chill, chill, chill. Vent på zonen. Vent på zonen. Klar. Jeg kan tage den her. Jeg er med. Gå lidt low den her gang. Ikke mit foran, ikke mit foran. Chill. Ja. Vi er nødt til at gå lidt opad. Gå tilbage i boksen. Bare tag din tid her. Oh, det er heller ikke vores. Okay, bare gå ud, og så katanaer vi igen en gang. Okay. Det er fandme godt, det der står der. Vi er godt her. Splash os en gang. Jeg sidder her. Okay, prøv at se, om vi kan tage den her. Kom, lige ned under mig her. Lige her. Nej, man, de har den. De sidder. Chill. Ram den her. Nej, vi skal længere den her vej ud. Dem her under os, det kan godt sige, de åbner væggen her. Ja, chill. Her, åben venstre side her, så prøv at se, om vi kan skyde folk med katana. Okay, whatever. Fint, vi bruger den bare herfra. Ja, jeg er med. Jeg tager nok lige et tæk der. Jeg gik to gange opad. Jeg taber os bare ind her. Du har stadigvæk fin match, right? Ja, 2-0-3. Okay, folk over os, kan vi lave klip på. Omkring os her i hvert fald. 40. Jeg kigger under. Jeg kigger. Hvad med dig? Vent nu, man. En tilbage. De er her, måske. Her på den her. Ja, man. Jeg chiller. Spiller. Vi skal have frem, ja. Lige til venstre. Ingen katana er nok. Jeg skal have hårde, når du kommer frem. Her, lige tilbage dig. Okay. Kom her. Sid og kig på det der. Sid og kig nu. Her, få dem væk, 200. Okay, det er ikke 200. Okay, no man. Han er et liv. Godt skin. Langt frem. Bare kom her. Sorry, jeg blokker dig. Vi er inde her. Ja, det går lidt. Ja. En op til den venstre. Okay, skal vi handle her? Hold da. Okay, vi skal... Monka. Jeg er helt nede i lowdown, okay? Du kan finde mig, det vil være verdensklasse. Jeg er med. Okay. Jeg har ikke været med, du skal blive fang. Og det er du også? Ja, nu. Smad den her. Ja. Shotgun ud her. Bas! Nice. Jeg tager Mads. Jeg har masser af Mads. Hvad kommer hjem her? Jeg er inde i huset. Okay. Nok. Jeg popper. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tager den SMG. Prøv at komme ud her. Okay. Vi kan godt spille den tidlig. Chill. Okay. Her. På højre side. Ja, chill. Bare kom front. Du er crazy. Nice. Kom med Mads, hvis du skal. Død. Hop din juice, hvis du kan, og så bare kom front. Jeg har kæmpe front Logan. Vi vinder heal off. Så bare du kommer. Åh, der er lukket. Det er fint. Her, smid din juice. Du ligger her. Jeg må ikke vise dem der. Jeg har ikke flere mats. Jeg kan ikke se, at jeg ikke har flere mats, fordi min colorblind den lidt. Jeg skulle bare poppet juicen for noget tid siden, så bare spillet splashes der, så lidt det nemmeste hele vejen. Og ham jeg dør til, det er ham med fucking pulse riflen, der har 23 kills med. Hvor er det åndssvagt, det våben. Altså, det er det dummeste nogensinde. Det er bare fucking tons rundt hele fucking serveren og bare at bruge pulse rifle only. Altså,